Hej så sammen, velkommen tilbage og velkommen til den her video. I dag der skal jeg lave en efterskole-relateret video, fordi at som I måske ved, så er jeg gået ud af efterskolen. Lige nu, når jeg sidder og filmer den her video, er der faktisk en hel uge tilbage af efterskolen, hvilket er mega sjovt at tænke på, fordi det er ingenting. Men når I ser den, er jeg nok gået ud, fordi jeg har som sagt ingen computer lige at the moment. Og i dag der skal jeg lave sådan en efterskolemyter, sandt eller falsk video, fordi jeg faktisk har set nogen på YouTube lave sådan en her video. Hvilket jeg synes var ret sjovt, fordi at folk har ofte sådan ret mange fordomme om efterskole, og også ret mange forventninger til, hvis de skal gå på efterskole for eksempel. Jeg har lige sådan nogle ting, jeg har skrevet ned, og så vil jeg egentlig bare fortælle, om det egentlig er sandt eller falsk. Og så kan I jo selv teste det, hvis I en dag skal på efterskole, eller om I nu skal på efterskole efter sommerferien eller andet, så bliver det jo bare mega spændende. Så det første, det er, at man på efterskolen spiser tonsvis af nudler. Den her vil jeg så sige er sådan falsk. Det er ikke nødvendigvis noget, man gør, men jeg tror, at grunden til, at man gør det, det er egentlig også, fordi det er blevet hypet til sådan en efterskole-ting. Jeg kan huske, at jeg bare var sådan, okay, jeg skal nærmest købe ind til nudler, inden jeg overhovedet er startet, fordi det er bare sådan noget, man æder hele tiden. Så startede jeg på efterskole, og det var meget sådan i starten, hvor man sådan købte nudler og sådan noget, men helt ærligt, på det her år, der tror jeg, at jeg spiste nudler 3 gange. Nogle gange har det også med at holde sådan nudelhygge og sådan noget, og det er jo også virkelig hyggeligt. Men det er selvfølgelig meget individuelt. Der er nogen, som spiser mange nudler, og så er der nogen, der spiser 0 nudler. Men overordnet set, så er det ikke sådan efterskole, der spiser du mange nudler. Altså det kommer virkelig an på, om du er sulten, om du kan lide maden og sådan. Altså det er smart at have nudler på sit værelse, og jeg har også ofte nudler på mit værelse, hvis jeg nu ikke kan lide maden. Men det er altså ikke sådan, at man spiser tonsvis af nudler. Jeg tror, jeg spiser nudler 3 eller 4 gange på det her år. Det næste sådan udsagn, eller hvad man siger, som jeg i hvert fald også forventet, det er, at man bliver bedste venner med sin roomie. Og jeg kan huske, at da jeg havde været på skolen de 2 første uger, og så kom sådan hjem for første gang, siden jeg var startet, så var min søster sådan, det forstod hun ikke. Altså, jeg ikke klingede sådan så godt med min roomie, fordi at, altså, man skulle bare være bedste venner med sin roomie, det var man da bare. Så jeg føler bare, det er sådan en ting, man går ud fra, og sådan, man har set på sådan sociale medier og sådan noget, at man bliver så bare bedste venner med sin roomie, og det vil jeg sige, det er rigtig falsk. Altså, du kan sagtens blive bedste venner med din roomie, men det er jo slet ikke noget, der sådan ligger i kortene. Altså, vi skulle kun udfylde nogle virkelig få ting om os selv, som nærmest overhovedet ikke sagde, hvem jeg var som person. Og jeg tror at nærmest ikke engang, de har kigget på det. Min første roomie, vi endte så med at skifte. Jeg er rigtig glad for begge de roomies, jeg har haft på det her år. Men med min første roomie, det var bare ikke sådan, vi klingede ikke sådan, som man sådan kan sige. Altså, hun var mega sød, og jeg synes virkelig, at hun er mega sød, og nu bor jeg ved siden af hende. Vi var begge to sådan, at vi godt gad at prøve at have det der sådan rigtige roomie-forhold, eller hvad man siger, fordi vi ligesom, der var ingen af os, der rigtig var på værelset særligt tit, også fordi at vi snakkede, altså vi havde ikke vildt meget at snakke om, fordi vi ikke var særlig ens, men jeg havde det super godt med hende, men hende roomie jeg har nu, hende er mega glad for, og vi er virkelig gode veninder, men det er ikke sådan, at man bare tænker, okay, best friends, men det synes jeg også bare er fedt, fordi at dem, som jeg kender, som sådan er best friends på værelset, altså de er også bare ofte på værelset hele tiden, hvilket godt kan ødelægge det lidt socialt. Så det næste statement, eller hvad man siger, det er, at man går rigtig meget i hyggetøj og slackertøj på efterskole. Det er også falsk. Altså det kommer virkelig meget ind på, hvilken efterskole du er på, og jeg tror meget, hvis du vælger en sportsefterskole, så er det her statement, eller hvad man siger, så er det ret true, og så går folk bare rundt i sportstøj og hyggetøj og slackertøj, og det er jo rigtigt. Men i hvert fald på vores efterskole, så er der da nogle dage, hvor man tænker, okay, jeg går da lige lidt baggy tøj, og man kan også mere tillade sig at gå i noget sådan afslapningstøj, og det er der også nogen, der gør. Men det er helt sikkert ikke sådan en ting, som folk gør. Altså her, det går folk sådan bare i helt normalt tøj, ligesom på en helt normal folkeskole eller gymnasium, eller hvad det kunne være. Folk går i fuldstændig normalt tøj, så det er falsk på nogle efterskoler og sandt på nogle andre efterskoler. Det næste myte, det er nok lidt en myte, jeg sådan har hørt fra min far, som han har haft meget fordomme om især. Efterskole, det er bare lige med sex, alkohol og stoffer. Og den her, den er altså også bare falsk. Altså efterskole er, hvad man gør det til, og efterskole, det er ligesom, altså, der er jo ikke mere af de her ting, end på alle andre steder. Ja, det er jo ulovligt. Okay, ulovligt. Men de har jo ligesom, de fleste efterskoler har en rimelig streng politik med, at det må man i hvert fald ikke. Man må ikke indtage alkohol på skolen, men man kan sex på skolen. Man må i hvert fald heller ikke tage stoffer på skolen. Det er jo en udsmidningsgrund, folk bliver jo smidt hjem af det, så det er i hvert fald en kæmpe falsk. Men jo, selvfølgelig holder folk også fester og sådan noget, men det er jo, altså, og folk styrer selv, hvad de gør. Så den næste myte, det er, om efterskolen er et totalt lukket samfund. Det er i hvert fald sandt, rigtig sandt. Jeg kan huske, at jeg sådan, de der i hvert fald 2 første uger, der gik det rigtig meget op for en, hvordan man bare var sådan, fordi man følte bare nærmest, at man sådan ikke fangede, fordi det var jo noget, man var glad for, men i hvert fald, at man bare var sådan lukket inde på en eller anden måde, på sådan en eller anden øde ø med alle de her mennesker, og det var bare dem, man var sammen med og så hele tiden. Sådan en kæmpe, kæmpe familie på 150 mennesker, som
ikke rigtig gik uden for en dør på en eller anden måde. Altså, det er virkelig sådan et lille lukket samfund, og man har mange interne ting. Nogle gange, så når man går på efterskolen, så glemmer man helt omverdenen. Så den næste myte, det er, at der er rigtig dårlig mad på efterskole. Det hører man rigtig mange sige, og den her myte, det kommer totalt meget an på, hvor du går hen. Sådan overordnet set er det sandt, man skal ikke regne med, at det ligefrem er sådan gourmet mad, man kommer hen til. På vores efterskole er jeg slet ikke fan af maden, men jeg tror også bare, det kommer ind på, hvad for noget mad, du er vant til at få derhjemme. Så næste myte, det er, at når man tager på efterskole, så har man lidt slækker over, hvor man ikke går så meget op i skole. Og den her er også sandt, og det kommer I selvfølgelig igen an på, hvilken efterskole du går på, men jeg tror overordnet set, næsten alle efterskoler er mere slækket. Altså, det er jo meget mere slæk, end det er på sådan gymnasier og folkeskoler og sådan noget. Men i hvert fald også på vores efterskole er det virkelig sådan slækker, og man kan sagtens tage et slækker over, og det er måske mange forældre, som har meget imod. Men jeg vil egentlig også bare sige, at det er en virkelig god ting, fordi at nogle gange kan man også bare lige have brug for at have lidt pause på skole, samtidig med, at man ikke sætter det fuldstændig på pause. Det næste sådan myte, det er, at når man går på efterskole, så er man bare en hippie. Jeg tror bare, det er det, mange tænker umiddelbart, og jeg har også hørt mange af mine venner, som sådan skal på efterskole, eller skulle på efterskole, at de har sådan været bange for, om dem, de nu skal hen til, er hippier. Og det er falsk. Altså, det, man kan ikke gå ud fra, at folk er hippier på en efterskole, og de rigtige hippier, det er jo virkelig, virkelig få, der er, altså sådan bogstaveligt talt hippier. Men ja, man kan da især på kreative efterskoler stå ind i nogle lidt anderledes typer. Men ja, det er sandt, at folk kan være mere hippieagtige på efterskole, men det er altså ikke bare sådan en ting, man kan regne med, fordi især ikke på sports efterskoler, der er det ikke noget, man ser mega til. Den næste sådan myte om efterskoler, det er, at man rigtig hurtigt får venner og stærke venskaber. Og det er sandt, det går sindssygt meget hurtigere end alle mulige andre steder. Det er virkelig sådan, fordi du kommer, og du bliver sådan tvunget til at få venner og sådan. Så det går bare mega hurtigt med at få gode venner. Så ja, det var alle myterne, og jeg tror, den her video den blev mega, mega, mega lang. Men jeg håber rigtig meget, at I kunne lide den. Og hvis I selv skal på efterskole her efter sommerferien, eller måske næste år, så kunne det måske være mega sjovt lige at høre. Og så kan I jo også selv starte og sådan se, hvad I lyseren synes. Ja, det var sådan til alle den her video, og så håber jeg rigtig meget, at I kunne lide den. Og hvis I kunne det, så må jeg rigtig gerne give den et like på den lille thumbs up knap. Og så må jeg også rigtig gerne trykke abonner, hvis I har lyst til at se mere fra mig. Og I kan også altid trykke på klokken, hvis I vil vide, hver gang der kommer en ny video op fra mig. I skal i hvert fald bare stay tuned på kanalen, fordi der kommer helt sikkert flere efterskole videoer. Så hvis I er lidt interesseret i den del også, så kommer der også helt klart mere af det. Men jeg håber i hvert fald bare, at I kunne lide den her video, og så ses vi i min næste video. Hej hej!